Interview med Morten Hermann om søde piger. Hvem er den sødeste pige i verden? Det er jo hende der. Jamen, hun er så lidt fræk i, synes jeg. Det er jo Britney Spears. Synes du, at dronning Margrethe er sød? Ja. Hvad gør en pige sød? Det er H2SO4. Hvordan fortæller man en pige, at hun er sød? Så går man... det kan godt være lidt svært. Men man kan jo prøve at starte med at sige, at man synes, hun er sød. Hvilken slags piger kan du bedst lide? Det er afrikanere. Hvilket pigenavn er det sødeste? Det kunne godt være... Det har jeg faktisk tænkt over i dag. Og muligvis Sort Sol.